børnenes SF-favoritter. Der er 4, 6, der er 8, 2. Søde, seje, kvikke, kloge. Røde, grønne, brune, blå. De kan stoles på. Kom så! Angelina Ballerina. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kabinet. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Nu kan jeg fortælle om et sjovt sted, det er jazz. Hvor er de forskellige? Mens 3 sjove huse, de danser på markedet, fortæller jeg om strømsprøjt og sandvand på det. Solen skinner, klar til at det er sort. Kan det glædes? Bare med fuld af landet, minder, selv er det ikke på eventyr. Så her det er brandmandsang. Brandmandsang. Altid hvor det sker, brandmandsang. Hjælp store og små, sammen han er moden som få. Små robotter. Gamle sus, sportstræk, rustet, stribe, støj. Når vi Ring straks til vaks. Dyrene raske. Ring til vagt. Han kommer med sin taske. Ring til vagt. Hugo Safari. Ubers, den magiske troldbog. Find alle børnenes SF-favoritter på www.sfbørn.dk. Læs alt om dine favoritter på hjemmesiden. Og vær med i en masse konkurrencer og sjove aktiviteter. www.sfbørn.dk